Hej, så er det tid til opdatering igen. Nu er der gået lidt mere end en uge den her gang, og opdateringen skulle egentlig også have været lavet, før vi tog afsted på ferie til Cannes, som vi er i nu her. Men det var der altså ikke tid til, så nu bliver det nu. Og noget af det, jeg har fået lavet, det er MTB Tours har fået en Instagram-kanal. Det har jeg lavet en lille video om til MTB Tours Facebook-side. Og vi har fået en lidt over 200 følgere på Instagram. Det er vi selvfølgelig glade for. Videoen, jeg har lavet, og alt andet, jeg kommer til at snakke om, det lægger jeg som kommentar til videoen her. Så har vi været på et par torsdagsture, og der har været en enkelt tur i silende regn. Så har der været en, hvor der lå sne på jorden. Og alle sammen gode ture. Stadigvæk en fantastisk måde at starte en torsdag morgen på. Vi har haft nogle nye folk med, som i hvert fald i forhold til mig, nogle folk, jeg ikke har set før, blandt andet vores mekaniker Tobias, og han har givet mig nogle gode tips og tricks til at køre på mountainbike. Han kører rigtig godt selv, og han gav mig blandt andet nogle tips til at køre på baghjul, så det betød, at jeg var en tur i parkeringskælderen et par gange og øve mig på det, og det kom der også en lille video ud af, hvor jeg øver mig i at køre på baghjul. Der kom faktisk to videoer ud af det, men den ene den blev ikke så god, den var sådan meget spontan og uden strøm på kameraet, så det var optaget med telefonen og så videre. Men nummer to, den blev meget god, synes jeg. Der kom jeg lidt videre, og det var altid fedt at rykke sig. Det er jo det, der gør actionsport så fedt, at man hele tiden kan udvikle og forbedre sig. Så link til den i beskrivelsen til videoen her. Så har vi været på videooptagelse. Et produktionsselskab kontaktede MTB Tours og hørte, om vi kunne stå for logistikken og cykler og location og sådan i forbindelse med en større produktion af en reklamefilm. Og den var vi ude en hel dag ude i Gels skov og filme, så vi var med på sættet, og det lavede jeg en video om også. Og så har vi fået færdiggjort kursusprogrammet, hvor vi i samarbejde med Mads Weidemann tilbyder en række kurser her i januar til marts 2016. Der ligger et kursusprogram på mtb-tours.dk/kurser, og vi har selvfølgelig også postet det på vores Facebook-side, så man kan finde det der. Men der kan man altså gå ind og melde sig på enkelte kurser eller alle fem kurser. Det er sådan fem kursusdage i træk, hvis man kunne tænke sig det, og det lægger vi også op til, det er årets julegave. Så det er da helt oplagt, hvis du kunne tænke dig at forbedre dig på mountainbike. Og så er vi taget til Cannes. Meget spontant er vi taget på en firmatur, hvor vi er hernede for at køre mountainbike. Og jeg blogger hernede fra. Det vil jeg prøve at gøre sådan nogenlunde dagligt, eller hvad der nu lige passer. Så på min Facebook-side, facebook.com/KennethPeterNielsen. Der kan man løbende følge min blogindlæg, hvor jeg lægger lidt billeder op og så videre også. Og det var det for den her gang. Så må vi se, hvornår det bliver tid til at få lavet en opdatering næste gang. Ha' det godt. Hej.